sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Among Us med alle de her personer. Shoutout til Chris, han er også en YouTuber. Og Madtosserne, som jeg spiller med ret tit. Så lad os bare komme ind i det. Okay. Hvad bliver vi? Crewmate, hvad for en rolle? Okay, kom nu. Hvem er poster? Kom nu. Engineer? Brother! Jeg skal bare vente i foran dem. Jeg venter lige foran Ludvig. Det kunne lige være sygt sjovt. Jeg ventede lige. Kan du lige rapportere mig? Men nej, skal jeg op i navigation? Men nej, jeg skal op i Når jeg er dårlig til det her, det må man altså lige sige. Jeg skal over i electrical, jeg skal lige ned og vente. Jeg går hen nu. Jeg skal bare op her. Jeg kan ikke... Hvad sker der? Okay. Hvad sker der? Lad mig lige... Jeg tror jeg har den. Det er Lærke. Ja, det er Lærke. Nemlig Bonnie. præcis. Det er absolut Bonnie. Det er Lærke. Ludvig safe. Jeg var sammen med ham i electrical. Jeg står Bonnie. Jeg er ingeniør. Hvorfor er det mig? Må jeg lige sige noget? Det er Lærke. Ja, nej. Bonnie gik sammen med S-P-R-E-R-S-E-T. Janne, min søster. Ja. Sammen, og så er hun død. Det betyder, at det kun kan være Lærke. Og prøv lige at lytte her. Må jeg lige få lov til at sige noget? Lærke, prøv lige at være stille. Jeg siger, at jeg er ingeniør, og så siger hun lige efter. Nej, det er mig. Nej, jeg er ingeniør. Det er Nord, der er ingeniør. Ja, jeg er ingeniør. Jeg har ikke sagt, jeg er ingeniør. Bonnie, det er så hårdt, Bonnie. Jeg har ikke sagt, jeg er ingeniør. Ja, jeg er ingeniør. Hvorfor er det mig? Stem Ludvig. Jo, du sagde så. Prøv lige, må jeg lige sige noget? Jeg så på cams. Du kommer løbende med, Tosse. Så kommer Lærke og min søster forbi. Og så ser jeg simpelthen, at den er, hvad det hedder, noisemaker. Bro, det er helt klart Lærke. Vi ved godt, det er Lærke. Lærke, hun er nok taget venten, så... Hvor var det henne? Op ad engine. Okay, på engine. Det er sådan, husk. Ostedrengen vinder. Ostedrengen? Ja, ostedreng, hvad snakker du om? Kom så. Let's go! Yes! Kom så. Lige ind, okay? Okay, så lad os se. Nej, hvad skal du? Det jeg gør, det er, at jeg dræber. Okay. What? Ej, det går vi godt, det der. Her. Okay, vi har vores task, og vi kan lade som om vi laver. Lad os bare få gjort safe første runde. Lad os bare vente på, der sker noget. Jeg venter. Det var virkelig en sats, det der. Brother, hvad fanden? Jeg skal ind og report nu. Det er Ludvig. Jeg er ingeniør, og jeg venter for electrical. Indtil Medbaker. Vi kukker ægte lige nu. Oh my god, det er godt det her. Han kigger bare. Lutte kigger bare. Han ved godt, han har fandt ud af det nu. Jeg skal faktisk op og clear min asteroids der. Følg efter mig. Jeg har ikke tænkt mig at dræbe nogen. Jeg har ikke tænkt mig at dræbe nogen nu. For jeg ved, at jeg bliver fundet ud af. Jeg tænker bare at vente her. Jeg bliver bare her. For jeg ved, de har mange tasks. Du kan se heroppe, i hjørnet, ikke? De har ikke gjort noget. Så ligesom en GeoGuessr-video, lad mig komme med en god joke. Med en god joke. Hvad er præstens livret? Det er bønner. Fordi vi ved, de laver bønner. Ja. Goated. Han skulle lige vente med at kigge ham deroppe. Okay, hvad gør jeg nu?
Hvorfor skal han så bare kigge? Kan imposteren ikke lige lave noget? Okay, han står bare og kigger. Han ved godt, det er mig. Han tror bare, det er mig. Jeg har bare tænkt mig at vente, som om det er ingenting. Hvad er der? Janne er død. Jeg er over... Jeg clear 19 asteroids. Går ned for at gå ind i electrical. Og i medfag. 19? Er der ikke 20? Nej, der er 20. Det er nemlig det. Så jeg går... Fordi så står der, at det ikke er cleared tasken. Og så går jeg over og laver de der 20. Fordi jeg troede, jeg havde lavet 20, men jeg så lavede 19. Og så går jeg ned i navigation, og så ligger Janne død. Og der er acid på. Der er acid på Janne, så jeg nåede det i tide. Det er så. Det er Nord. Den lå, jeg var lige gået ned i navigation, og så ligger der sådan en gul krop med sådan slim over. Stop. Det er Nord. Christian, er der visual task på? Det tror jeg ikke. Ej, fordi hvis der er visual task på, fordi så fakede han i hvert fald Gamerby. Christian. Jeg ved så ikke. Hvad er visual task? Christian. Ja. Er det ikke Ludvig han? Jeg har set Ludvig. Er jeg safe? Men det er Ludvig eller Gamerby. Jamen, visual Altså, jeg task, stemmer det er, Ludvig. hvis man kan se det. Men jeg tror ikke, jeg har det på. Gamerbil. Christian, er jeg Ja. Jeg skylder jer Hvad? alle sammen 10 kroner. Er jeg og stikker safe? nu. Det ved jeg ikke. Christian er imposter. Christian, han er helt system imposter. Det er ikke Gamerbil. Det er ikke mig, altså! Det er ikke Gamerbil. Men lad os stikke mig! Nej, det var mig! Det var mig! Det var mig! Var det dig? Det var mig! Det var mig! Det var mig! Fucking vidste. Det fik vi ikke lige gjort, det der. Det gjorde vi ikke så godt. Dammit. Nej, det skal vi lige have gjort bedre. Det håber vi til. Så håber vi det gør det igen. Der er ikke noget at være bange for. Der er ikke noget at være bange for. Så jeg skal faktisk... Nej, jo, jeg har swipe card faktisk. Oh my god, jeg hader det her. Oh my god! Hvordan er der allerede en krop, der er død? Det mener jeg faktisk. Finder vi ud af, hvem det ene er nu? Det er Joni, han var den eneste, der ikke var over ved os. Ja, det var Joni. Joni var den eneste, der ikke var... Den ene er Joni. Den ene er Joni. Okay. Så ved vi, det er Joni. Ham der med lorten på hovedet. Det er så tidligt dig, Joni. Ej, undskyld mig til sådan et tog. Jeg havde ikke lige tænkt over... Jeg tænkte på det lige sådan snart, jeg havde tabt Christian. Oh my god. Ej, nu er lyset ude. Men nej. Jo, upper engine. Hvordan kan den sidde sådan her? Hvad, det kommer den ikke bare lige til. Jeg skal væk fra Ludvig. Og jeg er ingeniør, det har jeg ikke engang lagt mærke til. Jeg kan bruge vendelsene. Vent. Oh my god. Hvordan er de alle sammen allerede døde? Stakkels Ludvig. Nej, stakkels Ludvig. Stakkels Ludvig. Nej. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Hvordan kan... Oh
my god. Nej. Var Lærke ikke en af dem, der selv sagde Juni var? Kan jeg hjælpe på nogen? Jeg kan ikke hjælpe på nogen måde. Nej. Hvad? Nej! Hvordan? Jeg nåede ikke at protect dig. Mig? Jeg kunne ikke protect. Det var ikke på sidste runde, men den her runde var da fint nok. Hørte det godt, jeg sagde det? Ja, jeg hørte det. Men Vi nu mangler var en person. muted. Hvem er det, vi mangler? Hvem er det? Men du var muted, da du sagde det. Nej, Vi mangler gamer beef. Nå, det er mig, så. Oh my god, hvad skete der lige der? Madtosserne. Madtossen. Jeg er også ind i meeting. Hun har været madtossen. Prøv lige at være stille, madtossen. Jeg var ikke så sikker på, at det var dig i starten. Jeg følte bare for det. Når jeg har vejlet, så gik jeg ind og tjekke, så var du død. Hvor var du død henne? Jeg var død. Lige Kom vi så lige lavede en reactor. Åbn til reactor. vi så lavede Ludvig. lige for Jeg Ludvig. ledte bare efter ham, søs. Jeg ledte efter ham, så kommer Lærke bare og backstabber mig. Ja. Så et chance. Vi afgår ned i kommentarerne. Og det er en risiko, der er chance. Jamen, er I gode til at være imposter? Detektiv. Så hvad er det, jeg skal gøre? Jeg skal først frem til herinde. Okay, det er Jan er død. Jan er død som den første. Selvfølgelig er Jan død som den første. Selvfølgelig er Jan død som den første. Altså, Den her. Jeg så Christian løbe ned i venten, efter han havde dræbt hende. Jeg så det. Christian stemmer Chrisse. Chrisser. Hvad? Nej! Shoutout til Chrisser. Shoutout til Chrisser. Shoutout til Chrisser. Stem Chrisser. Men hvis Christian ikke er den, så stemmer vi Ludvig. Good game. Okay. Good game. Det er Ludvig. Jeg er imposter, men min anden imposter er Ludvig. Jeg siger jer til jer. Han har rødt navn ved mig. Ludvig. Jeg har også lige... Santa. Han er Santa. Gå væk fra Ludvig. Hvem? Nå. Gå væk fra Ludvig. Det er Santa. Det kan være, han også husker, at det bare Hvis vi strækket helt op i hende. Ja. Måske smider han os. Yes! Vi skal have evidence uden... Nej! Voter Ludvig. Løb, er du egentlig ingeniør? Kom så. Mig? Nej. Okay, så er vi tilbage til det her igen. Har vi nogle notes, vi lige kan kigge på? Okay. Found dead. Maybe. Location, det ved jeg ikke. Jeg skulle med det over i upper engine. Imposter. Højst sandsynligt en Viper. Ja, der skal sgu bare... Det er Bonnie. Det er mig, der callede. Vær stille. Det er mig, der callede. Lyt til mig. Det er vigtigt der. Jeg går ind i går, og det er ikke mig. Jeg ved godt, jeg stod stille, mens det skete med detective, så jeg kigger lige på noterne. Jeg går ind i reactor. Bonnie venter lige foran mig. Hun er fuldstændig ligeglad med at klare det eller noget. Jeg tror du jagede mig. Jeg gik ikke engang ved siden af dig. Jeg stod stille meget tid. Nej, jeg gjorde så. Jeg stod stille. Før I stemmer, vil jeg lige Jeg har stemt. Jeg vil godt lige sige noget. Jeg er over i reactor der. Og så lukker dørene. Ludvig, enten er det Jonathan eller Ludvig, fordi Jonathan han står og laver den. Det kunne godt være ham, men Ludvig, han stod stille. Jeg siger bare, at jeg gjorde det engang. Men det er derfor Lærke har ventet. Lærke siger eller Bonnie siger jagttræ, men det har jeg ikke engang gjort. Og så venter hun, så hun kan gøre det andet. Lærke. Jeg forstår altså godt, det var Bonnie. Vi ved, det er Bonnie. Ja, jeg tænker mig at interrogate hende. Og hun går ind i electrical i stedet. Bro! Okay. Juni er den ene. Okay, det her kan jeg faktisk ikke. Udover det stadigvæk. Okay, hun ved det ikke engang. Hun ved, hun kan ikke. Alle er imposter. Jeg har det som jeg er den eneste. Lyt lidt til mig. Lærke har lige
noget emergency meeting og siger, ej, jeg ved faktisk ikke det her. Nej, venner, jeg har en ting, jeg vil sige. Efter det her meeting, så vil jeg have, I alle sammen følge efter mig. Alle sammen. Så er der ingen, der kan dræbe nogen. Okay? Ja, det bliver Ja, jeg har tænkt mig at stemme på dig, Lærke. Altså, jeg ved ikke helt, Ludvig, Jonathan og Lærke og Nord har alle sammen lidt søs. Ja, Lærke har lige callet. Venner, lyt til mig. Hvordan? Ludvig! men Christian, man er død! Hvorfor lød det ikke til mig? Jeg sagde Christian. Ludvig! Hvad laver du? Jeg troede, vi var sammen! Nå. Det var så hårdt lært. Så ser vi lige her. Lækkert. Jeg ved ikke, om det er lækkert eller dårligt. Hvad synes I nede i kommentarerne? Ej, det er en dårlig runde, det her. Speedrunde om 3, 2, 1. Noisemaker! I har lige mistet en noisemaker. Men nu er jeg Jeg kunne afslå den. Åh nej. Smuk Ludo. Jeg sagde det seriøst! Jeg vidste ikke engang, hvem det var. Jeg vidste ikke engang, hvem det var. Gør det mod mig, Joni. Joni, hvordan kan du gøre det mod mig? Jeg bare ringe. Skal vi tage sidste game? Ja, vi kan se sidste game. Okay, ingeniør igen. Det ser ud til, at vi ikke når lige at være en poster med 2, men altså. Så må vi jo lige se. Hvorfor kigger jeg ikke engang på, hvad jeg skal lave? Jeg er glitchet fast i døren, bro. Hvordan kan det her ske? Jeg glitchet fast sådan der. Jeg var glitchet fast i døren, bro. Det så de alle sammen godt, det der. Hvordan så de ikke det der? Det så de sgu da. Det er sgu da så tydeligt kridset, det der. Har jeg ikke hørt, hvad de siger? Skal vi gå lige ind og kigge, hvad de siger? Ja, så kiggede jeg lige, og så jeg, at madtossen var død. Okay, Janne, han siger Men der er jo en mere, der er død. Og det er madtossen. Efter jeg har kigget. Ej, der glemmer alt om mig. De glemmer bare alt om mig. Hvor du der? Madtossen og gemmerbeef er død. Godt, så huskede de mig. Jeg er også død. Hvor? Okay. Ja. Hvordan så de ikke der døde? Så taber vi. Hvis vi stemmer forkert, så taber vi. Ja. Vi skal ikke stemme forkert nu, Brunel, ellers så taber vi. Så det er meget godt. Så vi skal bare lade være med. Nej, det gør vi ikke, fordi der er 5 tilbage. Det er kun, hvis vi stemmer 2 forkert. Nej, fordi der er 2 imposter jo. Eller hvad? Ja, der er 2. Okay, de må sgu... Hvordan så de ikke, det var Chris? Det vi gør, det er vilde kaniner med meget. Giv den kaniner, Ludvig. De kan så dræbe en hver, så har de vundet. Så sådan... Vi skal bare stemme én ud. Hvad? Vi skal bare ikke stemme Vildt, hvorfor ringer du? En eller anden sjov årsag ringer madtosserne til mig her. Fordi han er så død. Jeg synes, at vi skal stemme Jonathan ud. Det er Chris, der er det. Det er 2 YouTubere, der er Joni. Prøv lige at snakke, prøv lige at snakke. Jeg stemmer Chris. Det er træt, men altså, Ja, okay. Jeg stemmer Chris. madtosserne har lige ringet til mig. Det er så hårdt, Chris, jeg gjorde lige. Jeg kunne ikke komme ud af det der dumme map. Man kunne se, man kunne se, det er døde så hårdt. Hvem? Hvad? Lige væk fra hinanden. Hvis en person er klar, så har vi... Jeg snakker. Lige væk. Oh my god, kan I godt høre mig? Prøv at gøre det igen. Hej? Ja, Nora, jeg kan godt høre Jeg dig. ved ikke, om de kan høre dig, mand. Jeg snakker med ham. Nå, ja, de kan ikke høre mig, Okay. Ej, oh my god.
Vildt for, så der er gruppe derovre. Hvad? Nej, vi tabte. Ej, okay. Jeg stemte Ej, okay. Jeg stemte Christian. Ja, det er seriøst. Fordi I så med! Tak fordi I så med! Tak fordi I så med! Tak fordi I så med! Skriv en kommentar, hvis I godt vil se mere. Ja. Ja, skriv det i kommentarerne, og så siger vi, husk at like og subscribe, og så ses vi i næste video. Vi ses i næste video. Ses i næste video.